hver eneste dag. Så en dag så kommer der en ungarbejder ind. Så siger han til Kasper og jeg, de der dørmåtter, der står dernede i hjørnet på lageret, har de ikke stået der ret længe? Det måtte vi give ham ret i. Vi ændrede alle vores annoncer og sendte et nyt tilbud til alle vores kunder. De her bedetæpper, vi kaldte dem ikke længere bedetæpper, vi kaldte dem dørmåtter. Det gik 24 timer, så var de solgt. Så der er altså sådan 15.000 husstande i dag, der har bedetæpper liggende som dørmåtter. Beklager. Og det viser bare det her med, at hvis man tænker ud af boksen, vender tankegangen om et bedetæppe, det kan da også være en dørmåtte. Det kan sikkert også være et andet, hvis man sidder og brainstormer på det. Og vi synes bare, det er bare så fedt med den her ungarbejder, der bare så på de her bedetæpper som en helt anden ting. Det næste, det er også det her med, det er også lidt livsfilosofi-agtigt. Det kunne også være titlen på en rigtig dårlig film fra Hollywood. Men det er det her med, what goes around comes around. Vi har fået sindssygt meget ud af igennem hele vores iværksætterkarriere at hjælpe folk. Hjælpe andre mennesker. Hvis der er nogen, der kommer og spurgte mig, ej Kasper, jeg har de her 2.000 flyers, så skal jeg dele ud i Roskilde. Jeg bor i Aalborg, du går i skole i Roskilde. Kan vi finde ud af noget? Så var jeg altid klar og sige, fint nok, jeg har et ekstremt pakket program. Men hvis du lige giver en high five og en øl næste gang vi ses, så skal jeg nok klare den efter skolen. Alle de her tjenester, dem har vi fået så meget ud af at give til folk, fordi nu kan vi se, at hver eneste gang vi har brug til noget for folk, så kommer det igen og igen og igen. En anden filosofi, vi lever lidt efter, det er det her med whatever it takes. Hvis der er noget, man vil opnå, så handler det om at være all in. Det handler om at gøre alt i hele verden for at opnå det her, indtil man når målet. Det er det samme, det gør for os. Hvis vi lige pludselig har sindssygt travlt ud på lageret, hvis der er 2.000 bedetæpper for eksempel, der skal pakkes, jamen så bliver vi der. Så lader vi være med at sove, vi lader være med at spise, vi dropper kæresten, vi glemmer hunden. Alle de her ting bliver vi altså ved med at gøre, fordi vores virksomheder kommer i første række. Det er det vigtigste for os. Whatever it takes, vi er all in. Og det sidste, det er så generelt et rigtig, rigtig godt råd, hvis man ønsker at blive iværksætter. Just fucking do it. Lad være med at gå og snakke om det. I så selv top 10 eller top 7 dårlige undskyldninger før. Lad være med at falde i en af dem. Kom i gang, hellere i dag i morgen. Alt det andet, det er bare dårlige undskyldninger. Det vi nævnte før med Launch, Grab og Launch, der har jeg taget et eksempel med fra billiggolfbolde.dk. Det her, det var den første version af webshoppen. Det var der omkring de her 16-17 år, hvor jeg tænkte, internettet, det var det nye. Der skal jeg prøve et eller andet sjovt. Så igen, jeg tjekkede lige Sparkrisen. Der var lidt penge. Og så tænkte jeg, okay, jeg bruger hele året. Så jeg købte golfbolde. Og jeg havde sat 1000 kroner af til en hjemmeside. Det var lidt med farver, så det kunne ikke være så dyrt. Og da jeg cirka kom hertil, der havde jeg altså ikke flere penge. Så jeg stod lidt i den situation, at enten så måtte jeg gå i luften med det her, eller også så måtte jeg lade være. Men jeg tænkte, det ser da okay ud. Så jeg gik i luften med det. Det gjorde altså, at folk, de kunne ikke... der var kun ét billede, der virkede på hele webshoppen, resten virkede ikke. Så folk kunne faktisk ikke se, hvad de bestilte. Men jeg havde skrevet nogle gode tekster. Derudover så er det så fancy i dag med lagersystemer, bogføringssystem, økonomiprogram, ERP-ting og alle de her ting. Det brugte jeg slet ikke. Det fungerede på den måde, at folk, hvis de fandt en ting, de gerne ville have, 100 Nike-golfbolde, så sendte de mig en mail. Hej Kasper, jeg hedder Vagn, og jeg bor i Esbjerg. Jeg vil gerne bestille 100 Nike-golfbolde. Så løb jeg ud i skuret og tjekkede, har jeg 100 Nike-golfbolde. Jeg havde som regel 67 eller et eller andet, for der var overhovedet ikke styr på lageret. Men så skrev jeg tilbage til Vagn, at jeg har 67 Nike-golfbolde. Det må du gerne købe. Fint nok, han fik så et kontonummer, han skulle så overføre. Så går der de her 2-3 bankdage, jeg har pengene. Der går måske også lige en weekend. Så går der måske 4-5 hverdage, inden pengene er der. Så når de står på min konto, så løb jeg ned i det lokale supermarked, hentede en papkasse. Jeg fik deres gamle vinkasse gratis, fordi det var det eneste, der kunne holde til at sende 100 golfbolde i. Så løb jeg hjem igen, puttede golfbolden op, så løb jeg, eller jeg løb ikke, men det lyder bare lidt bedre. Gik ned på posthuset med dem, og så sendte jeg de 100 golfbolde til Vagn fra Esbjerg. Det gjorde, at det tog typisk mig måske 1,5 til 2 timer at ekspedere sådan en ordre, fordi der var en masse mail frem og tilbage. Og fra Vagn, han skrev den første mail til mig, til han fik boldene. Der gik altså typisk sådan en 7-8-9 hverdag. Hvis I er vant til at bestille på internettet, som I nok er, så ved I også godt, at 7-8 hverdag, hold op, det er alt for lang leveringstid. Det går slet ikke. Når man bestiller på nettet, så vil man helst have, at boldene de kom i går. Så i stedet for det, så jeg gik live med det her. Og da jeg så havde tjent de første penge på det, så fik jeg lavet et nyt design. Det er sådan her, det ser ud i dag. Nu kan Vagn fra Esbjerg også se, hvad han køber. Han kan betale med kort ind på webshoppen, og den er blevet super lækker, og det fungerer rigtig godt. Men det her med at være iværksættersmuk, der skal du næsten til.
gør jeg. Vi har lige listet 5 dårlige undskyldninger op, som vi hørte ud på de her handelsskoler for de her unge iværksættere, eller de unge mennesker, som gerne vil være iværksættere. Den første, vi hørte, det var, at man har travlt som ung. Jeg tror sgu ikke, man har mere travlt som ung, end man har som en mand på en 40 år, der har 2 børn og kone og ja, vores derhjemme. Man kunne jo bare droppe den ene dags bytur i weekenderne. Så man lader strege den over. Man har ikke nogen penge som ung. Der er ikke nogen af os, der har brugt mere end 200-300 kroner. Jeg brugte faktisk ikke engang en krone på at starte op. Den kan vi også godt strege over. Ingen gider at lytte til en. Der er rigtig mange, der siger, at jamen, så skal jeg have lavet en hjemmeside, men når jeg så ringer til dem, så gider de ikke lytte til mig alligevel. Eller inde hos Skat, så gider de ikke at lytte til mig. Skat, dem kan man ikke kommunikere med, så sådan er det bare. Men altså, der er jo ikke nogen i denne her verden, der er ikke bare, når de har en forretning interesseret i at tjene penge. Kasper og jeg, altså, dem, der allerhelst vil lytte på os, det er journalister eksempelvis. Så vi har draget utrolig meget ud af, at alle journalister gerne vil skrive om os, og faktisk tjene rigtig mange penge. Ingen erfaring. Jeg ved ikke, hvor meget erfaring det kræver at fiske nogle golfbolde op fra en sø, og så sælge dem på nettet. Ikke besynderligt meget, tror jeg ikke. Next. Ser muligheder frem for barrierer. Jeg tror, der er rigtig mange unge mennesker, der i stedet for at se barrierer, så ser muligheder. Den første barriere vil de unge mennesker nok få i eftermiddag, når de kommer hjem og siger til deres forældre, jeg vil starte som iværksætter. Så sidder mor og far helt sikkert og siger, du skal også passe din skole, og det er nok ikke en god idé. Der har de unge mennesker allerede set det første mulighed frem for barrierer. Og en rigtig, rigtig sjov tendens, som vi har lagt mærke til, det er, at jo ældre folk bliver, jo flere begrænsninger ser de, og jo færre muligheder. Jo yngre man er, jo mere åben er hele verden, og jo mere man er klar på at overtage hele verden. Så kom i gang så tidligt som muligt. Man kan aldrig starte så tidligt som iværksætter. Men nu har vi skrevet nogle af de gode ting op ved at starte som helt ung iværksætter. Den første, det er det her med, at man har ingen økonomisk risiko. Når du er under 18 år, så kan du ganske enkelt ikke gå ud og tage et kæmpe lån. Så du har ikke nogen risiko med de her penge, og det behøver ikke være en bekymring for dig. Det næste, det var det, Rasmus allerede har nævnt med, at man har ingen bekymringer, når man starter op som ung iværksætter. Man tror, alt er godt, og jeg tror egentlig på, at det er en fin approach til det. Så tror man på, at så skal man bare blive ved med at kæmpe, så får man et rigtig, rigtig godt resultat. Alle døre er åbne, som jeg nævnte lige før. Kasper og jeg har tjent utrolig mange penge, især Kasper, på at være i medierne hele tiden. Den dør, den er bare noget mere åben, når man er en 16-17-årig gut. Så vil journalisterne altså gerne skrive om sin historie. Jeg kan som 18-årig sidde inde hos Dansk Supermarked og sælge varer for 300-400.000 kroner. De døre, de har hos Dansk Supermarked, de åbner sig heldigvis af sig selv. Men den dør, den er altså åben. De mennesker derinde, de vil altså super gerne sidde og handle med mig. De kigger ikke på mig som person. De vil gerne have, at jeg har styr på mine ting. Men hvis de varer og de priser, jeg kommer med til dem, er helt fantastiske, så er de så selv ligeglade, om jeg er en 18-årig gut, der har tømmermænd, eller om jeg er 40. Det næste det der med, at hvis man starter op som ung, og mens man studerer, jamen, så er det altså ikke nogen undskyldning. Man skal bare tænke på det her med, at SU'en kan altså bruges som løn. Man får jo kraftedeme så meget i SU, at det nærmest svarer til en heltidsstilling et eller andet sted. Så der er altså ikke nogen undskyldning. Jeg brugte SU'en som løn de 3 år, jeg gik på handelsskolen. Det fungerede helt fint. Men så er der jo det her med en krisetid. Jeg får så mange spørgsmål om, nu starter op som rigtig ung, og så var det også i en krisetid. Har det ikke været mega svært? Nej, det har været let. For det første, når det blev krisetid, så betød det, at folk blev mere opmærksomme på deres økonomi. Folk begyndte at tænke mere over det, okay, hvor kan vi spare nogle penge? Vi kan tage et eksempel, det kunne fx være golf. Og en af de omkostninger, man kan spare på, det kunne være golfbolden. Det betød, at der naturligt var en interesse for, at flere og flere begyndte at søge på billige golfbolde. Det vil sige, at det har kun været en interesse, eller det har kun været en fordel for mig, at der var det her med finanskrisen. Det næste, det er også bare, at det åbner en masse nye muligheder. For eksempel så har det åbnet en masse muligheder med det her med billige golfbolde. Det kunne godt være, at hvis jeg havde startet det for 20 år siden, så havde det slet ikke været det samme. Men finanskrisen har gjort, at folk er mere opmærksomme på de produkter, de køber. Det er også det, der står det næste. Men sådan har det altid været. At som unge iværksætter, så når man starter op, og hvis man starter nu, så kommer man jo direkte ind i finanskrisen. Det vil sige, at det er de markedsvilkår, man er vant til. Det er de ting, man er vant til at operere efter. Så derfor så lad være med at tænke på alle de der ting med finanskrisen, og det man hører så meget om. Bare glem det, fokusere på jeres forretning. Det er alligevel den, der skal tjene jer penge. Og det vi også meget har lært, det er, at det er det bedste produkt, der vinder. Det
Den, der kan levere det bedste produkt til den bedste pris med den bedste service, det er det produkt, især i finanskrisen, der vinder. Det lyder måske rimelig lige til, men det er det altså ikke. Og god energi vinder altid. Den er 20 stjålet fra Kult, men det har de altså også ret i. Både at de laver fantastisk god energidrik, som vi er glade for, når vi sidder kl. 2 om natten på lageret, men også det her med, at man får skabt sådan en stemning i sit firma. Man får skabt den her stemning på, at man er på vej ud og overtage hele verden, og at folk skal hjælpe en, så er folk altså også klar på at hjælpe. Det var faktisk rimelig meget det, vi havde at fortælle, men jeg tror lige, vi har 1 minut, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål. Ellers så løber vi lidt rundt. Og ja, til fangers. Okay. Skal ikke være bange. Hvis I ikke har nogen spørgsmål, så går vi ud fra, at I bare er klar til at blive iværksætter over til hele verden. Hey, jeg har fundet det. Yes. Hvad var mest udfordrende for jer? Det var nok min mor. Nej. Det har klart været papirarbejde. Især da vi startede i sådan en alder. Når man er under 18 år, så er det ekstremt besværligt i Danmark. Der er så mange papirer og myndigheder. Når du er under 18 år, så skal statsamtet godkende, at du skal drive virksomhed. Alle de her ting. Så det har været kedeligt papirarbejde, som sådan har været den største udfordring, desværre. Jeg ville jo ønske, at der var flere iværksættere, når der startede op, at de kunne bruge tiden på at fokusere på deres kerneforretning, og ikke skulle bruge det på alt det her bureaukrati. Men sådan er det desværre ikke, det dansk. Jeg har et spørgsmål omkring det med penge. Nu startede jeg selvfølgelig før jeg var 18, men det er noget med, hvis man skal have et APS, så koster det 80.000. Er der alternativer til det, eller hvad gør man der? Jamen, det var faktisk det, jeg gjorde, fordi det var den eneste mulighed, jeg havde for at starte op som 17-årig. Jeg kunne nemlig ikke starte det her selskab op. Mine forældre de er skilt, så det vil sige, at jeg skulle have begge to til at underskrive, og det var verdens længste proces. Det kunne jeg slet ikke overskue. Den anden mulighed, det var, at jeg skrabede 80.000 sammen, så jeg lånte af familie, venner og alle de her ting, så jeg kunne få de 80.000, så startede jeg et selskab. Men det er jo penge, du har i selskabet, så det er ikke som sådan en tab, det er bare penge, du så kan bruge på noget. Men ja, det kræver de 80.000 kapital.